stod du där i mängden och smilade till mig. För alla folk jag ser det strax, du är så smuk och dejlig. Dine ögne skinner, du må hellre passe på. Ja, pass på at ilden i mig ikke bliver tændt. Jeg har sådan hørt dig stykvis i løbet af prøverne, hvor jeg tænkte, nej, for pokker da, skal det for første gang ikke gå godt for Martin, og så kommer du ind og leverer det her, og er super fed. Jeg har hørt pludselig en hæshed og noget luft i din stemme, jeg ikke har hørt før. Det var super fedt. Det er som om, at du er ved at få noget mere bund i din klang. Det er lidt nasale, som er din klang, og som er fedt, fordi det er dig. Det er ved at blive blandet med noget andet nu, og det er fedt at opleve, at du udvikler dig. Og jeg synes, det var rart at se dig være i ro. Det var som om, at du virkelig har taget til dig og tænke over, hvad der bliver sagt. Det er fedt. Tak for. Fantastisk, fantastisk nummer her. Jeg har gået rundt hele mit liv, i hvert fald halvdelen af mit liv. Jeg tror, Anne Linde havde skrevet den til mig, men sådan skulle det ikke være. Det er vidunderligt at høre det første vers. Du har luft, og du har en kommende excentricitet, som vil hjælpe dig igennem den konkurrence, du står i, mellem to store piger også. Og du modnes, og du har masser af detaljer at byde på. Jeg er helt solgt stadigvæk. Jeg synes, du er for fed. Det ved du. Sådan er det. Stolt ud, Remy. Hvad siger du? Du ser også en lille smule stolt ud. Jamen altså, Martin, du er jo, hvad alle sådan nogle her shows rundt omkring i verden kunne have drømt om at finde, det er dig. Og altså, jeg prøver bare at følge med. Jeg er stolt. Jeg synes alle, os her, alle ude i Danmark, skal være mega stolte af dig. Du er fantastisk, Martin.